JT Overfladebehandling er et firma, som specialiserer sig inden for sandblæsning, glasblæsning, vandpolering og sodeblæsning. Her er det f.eks. glasblæsning. Vi glasblæser emner af aluminium, kobber, messing, rustfri eller som her glas. Vi skifter glaskornstørrelse efter, hvad det er for et emne, der skal behandles. Noget skal være meget fint, og andet skal være mere groft. Der kommer mange forskellige typer emner ind, der skal blæses. Det kunne være motorblokke i forskellige størrelser, enten knallerter, motorcykler, biler, eller hyldebeslag, riste. Mange gange er det også alufælge, enten til motorcykler eller knallerter, biler. Her er det f.eks. et par specielt lavet beslag i rustfri, som skal have en tur af glasblæsningen, efter at de er blevet smedet og har fået varmeslør efter svejsningen og bukningen. Det er altid dejligt med specialopgaver, specielle ting, der kommer ind. Ting, man ikke lige ser hver dag, ligesom disse beslag. Men vi har også andre spændende projekter. Her er det for eksempel et spil fra et lille skib, travlspil, der er blevet glasblæst. Eller for eksempel denne karburator fra en veteranmotorcykel, der får nyt liv. Det kan også være ligesom dette kompas, som får nyt liv og bliver samlet og kommer hjem til ejeren igen. Ikke sand til at blæse sort metal med, men derimod et produkt med meget lav jernindhold, så der går længere tid, inden det begynder at ruste. Også ved sort metal bruger vi produkter efter, hvor ru overfladen skal være. Også ved sort metal kommer der mange forskellige typer emner ind, der skal blæses. Og det kunne være knallerstel, fælge til bil, eller her, som det er motorcykelsstel. Her er vi ved at gå klar til at blæse en alufælge med dry strip. Dry strip er et produkt, vi bruger til at fjerne maling.
Ved blæsning med dry strip får overfladen ikke den silkematte udseende som ved glasblæsning. Men det er et billigere alternativ end glasblæsning, hvis man ønsker overfladen efterbehandlet med en lakering. Vi har her til folk, der kommer med fælge eller ting af alu, hvor man har prøvet at bruge lakfjerner. Lakfjerner har svært ved at fjerne pulverlak, som er en meget hård lakering. Det kan vi gøre med dry strip, så vi får et flot resultat. Her er det en motor, som er blevet vandpoleret. Vandpolering er en blanding af glas og vand. Vi vandpolerer emner i aluminium, rustfri, kobber, messing og plastik. Her er det messing fra et gammelt vrag, skibsvrag, som har fået en tur. Vi har prøvet at lave test for at se, hvor meget forskel der er på glasblæsning og vandpolering. Og det er meget tæt. Og nogle sværger til vandpolering, andre til glasblæsning. Det var lidt af det, som JT overfladebehandling kan tilbyde. Så hvis der er spørgsmål, så ring, send mail eller en besked. Gerne med billeder, så er vi behjælpelige med råd og vejledning.